dag skal jeg lave en ny video, og det handler om Brainrot Evolution. Og lige nu så dræber jeg den anden bedste. Vil I se mine pets? Og mine relics? Her er mine pets. Jeg skatter lige nu det. Her er mine relics. Og her er mine items. Nu går jeg lige over og dræber 10 Sahur. Og bare så en ved, de er autotag på. Jeg er klar til at få 10 Sahur. Det Sahur. Hvad sagde jeg? Jeg fik lige til Sahur. Er I klar til om ikke så lang tid, så får jeg Omega Sahur. Og jeg har finished season passet allerede. Prøv at se. Det er opdagen. Her er mine stats. Og her er shoppet. Og jeg har bare slet ikke cappuccino. Jeg har VIP. Jeg har tænkt mig at købe den, men jeg har ikke noget Robux. Og ja, det har jeg været inde på. Og her kan jeg trade. Men det gider jeg ikke. Og her er Daily Quest. Dem har jeg completed. Og jeg er i anden sidste world. Jeg klemmer den bare lige den der, og så sletter jeg den igen. Er I klar til at dræbe bossen? I det andet sidste world. 3, 2, 1. Dræb den! Og den er ikke spawnet endnu. 10 til mig. Og jeg har 4 weapons, og jeg er level 54. Og ja, som I kan se, jeg har lige fået 10 Sahur. Så det er bare, jeg er bare heldig.
Og der spawner en til Sahur. Så kan jeg lige se, hvor mange crates jeg har åbnet for til Sahur. Gætter på, at jeg har åbnet noget med 30. Kan jeg lige få Demon Scroll? Selvfølgelig får jeg ikke Demon Scroll. Og jeg spiller på computer. Så ja. Men ellers skulle jeg ellers lave en video. Og nu skal jeg bare stå AFK ved bossen. Så ses om 20 minutter. Hvis I ved, hvad TikTok er, så spiser jeg lige det imens. Så er der video bare væk nu, når du snakker. Okay. Hvis du skal lave en ny, så skal du gå ind her. Ja, men det tager vi bare, når du starter en ny. Ja. Jeg er tilbage. Jeg ved godt, der er ikke gået så lang tid, men nu er jeg tilbage. Far bare spørger mig om noget. Men så om 10-5 minutter, så slutter jeg min video. Og så alle jer, der kommer til at se den, subscribe til mig. Og en af mine venner, der også spiller Roblox og alt muligt, han hedder @Liam Tændinge. Så også subscribe til ham. Så bliver han glad. Jeg er klar til at se, at jeg får coconut, men den der coconut er fucking dårlig. Så jeg gad ikke engang at have den. Jeg ved godt lige, at jeg kommer til at lave et ord, som ikke man må sige, men det skal jeg ikke tænke på. Nej, what the fuck?
Nej, det var lige før, jeg fik Asian Storm. Så ikke det? Det var lige før, jeg fik Sahur igen, og det var også lige før, jeg fik den der anden en igen. Se her. Jeg har fået en secret. Jeg siger bare, at Nukuleo kan man ikke få mere. Balduino kan man godt få. Og Golden Tung Tung kan man stadig godt få, hvis man er god ved åbneren. Så ja. Jeg stopper om 5 minutter. Og så må jeg håbe, at det bliver til en god video. Jeg spiser nu med flere TikTok. Kunne I ikke også ønske at komme nyt i daily? Det kunne jeg. Man dræber lige en anden bælse. Men lige. Ja, igen. Når jeg er nået til den her, så slutter jeg... Eller den. Nej, jeg slutter på den her. Jeg slutter, når der går 4 minutter. Jeg siger bare det, jeg sagde allerførst. Så ja. Jeg slutter videoen, når jeg har dræbt bossen. Og til Sahur. Så ja. Peace. Ses igen i morgen.